Jeg har valgt at blive handelselev, fordi at der er mange muligheder for at udvikle sig rent personligt, og du får en bred viden inden for et stort fagområde. Det mest spændende det er nok, at jeg har så mange forskellige opgaver. Min dag den er aldrig ens. Jeg møder så mange forskellige typer mennesker. Som handelselev er det godt at have nogle forskellige kompetencer. Du skal blandt andet være open-minded, du skal være samarbejdsvillig, og så skal du være utrolig villig til at lære noget. Og du skal have lyst til at indgå i et team, hvor du bliver udfordret, både på de ting, du er god til, men også de ting, som du er mindre god til. Altså, der er fuld fart over feltet.